For nu har sagt, at jeg skal opføre mig pænt. Man rider som man sælger, man får som change. Og det gør man vel. Man skal være reel, og man skal elske sin næste, som man elsker sig selv. Okay, det har jeg lært, men jeg har altid haft svært ved at elske kodets gamle viseværk. Men er de nat i tv og står der med sit hår og fortæller alle de andre om de, jeg ikke formår. Det sur idiot, jeg havde hans klamme måde at sige, normaliseres, de skal i alle sammen, og hans evige præg om forberedelsestillæg. De skal byttes med en gangvagt eller bare smides væk. Nå, det er klart. Jeg siger bare her, og de bare her, kan ikke klare mere. Jeg synes jeg er bedre i bladet, jeg er ved at blive skør, og jeg hader alle de plader, der skælder mit humør. Der. En rigtig plat torsdag nat midt i midnatstid, og telefonen viber mor, der gerne vil vide om ugens matematik kan sendes hjem på sms. Og hvorfor er det egentlig, der skal være så mange test, men jeg svarer. Selvfølgelig gør jeg jo det. Det er godt at være på forkant i grundskoleregi, men hvis jeg snart skal være på arbejde, hvor jeg er helt til klokken 4, kan jeg låne den telefonen skal vente, fordi min arbejdstid siger sådan. Og jeg siger der, jeg siger bare her, og de bare her, kan ikke klare mere. Jeg synes jeg er bedre i bladet, jeg er ved at blive skør, og jeg hader kornplader, der skælder mit humør. Der. I kan godt komme omkvædet, ikke også? Er I klar? Skal vi synge med? Hvad skal du rejse jer? Det er her fri dag. Kom nu! Vi siger det, eller kom nu! Alle sammen! Er I klar til at synge med? Kan I godt omkvædet? 1, 2, 3, der! Jeg siger bare her, og de bare her, kan ikke klare mere. Jeg synes jeg er bedre i bladet, jeg er ved at blive skør, og jeg hader kornplader, der skælder mit humør. Der! Tusind tak! Tak til Uddannelsesforbundet. Sig også 5 gange ud af det sammen.